Velkommen til Krosnyt TV, hvor det er med beklagelse, at vi har Jesper Kjær Jørgensen, som stopper sin karriere. Føles det stadigvæk som den rigtige beslutning? Ja, det gør det, og selvom at kom ind for hitet der, og du kom ned der, der var mange tanker, der rendte igennem hovedet, og mange billeder igennem de 31 år, jeg kørte ræs, så det var ikke noget, jeg lige havde regnet med, men det var selvfølgelig fedt. Og det er 100% en fed beslutning, jeg har lavet, både med, at kroppen den også godt kan begynde at mærke, at der er gået lidt slidgigt i venstre side af skuldrene, jeg har været her i lang tid, og jeg har haft mange fede oplevelser, jeg har nået 21 danske mesterskaber, så jeg tror, med alle de ting lagt sammen, så passer det mig rigtig godt, og jeg fylder 37 nu, og det var også mit mål at få lov at stoppe, mens jeg havde stadig meget lyst til at køre. Jeg havde det sjovt, og så selvfølgelig også er det lidt guld, jeg får unge i her til afslutningen med et dansk mesterskab mere ud af de 21, så det er jo en ønske. Slutning på 31 år lang, altså en lang karriere. Men du har også hele tiden snakket om, at du vil stadigvæk blive ved med at køre, og du vil køre nogle få løb. Hvad løb vil du køre? Nu lige til at starte med, så nu skal min krop lige have lidt ro og komme sig lidt, og når det er gjort, så kunne jeg godt tænke mig til næste år at komme ud og køre noget, måske plus 33, altså noget Aalborg, som de kalder det. Det er jeg ved at være kvalificeret til, og så selvfølgelig også kan følge nogle af de kører, som jeg allerede har lavet lidt aftaler med og skal hjælpe i 2009. Netop det der med trænergærningen. Hvad er det, du vil fokusere på ved de unge kører, når du snakker med dem? Det, jeg vil fokusere på med de unge kører, det er at sætte tingene lidt i kasser og have en plan. Jeg kan jo sige, at måske der kun er 8 crosskører op i mit hoved. 9 crosskører måske, der har en plan med, hvad er det, vi laver. Og hvad er det, hvorfor er det ikke at nå mit mål? Så det vil sige, at der er meget fokus på, at vi skulle køre en masse omgang, men der er ikke fokus på både kondiprogram, der er ikke fokus på, hvordan man når sit mål. Det er fedt nok at have et mål om at blande sig i dansk motorsport, men det er jo lidt en drøm. Man skal lige huske, hvad der er forskel på drøm og mål. Målet, det er noget, man arbejder efter. Der er nogle ting, man sætter til side for at kan nå det. Og det vil være nogle af de første ting, som indebærer lidt viljen også til at nå de ting, for der er sgu lidt mange ting, der skal sættes til side. Men lige præcis det, for det at være crosskører, der skal man være komplet. Man skal kunne skrue lidt i motorcykel, man skal have teknisk snille, man skal kunne søge spons osv. Der er jo mange ting for at du er komplet. Skal du have nogle flere mennesker indover? PT, nej, ikke det første. Altså, selve konditestene, der har jeg jo nogle mennesker, der kan sit arbejde der. Men samarbejde med mekanikere og kører, forældre og kører, teamchef og kører, det er jo også en ting, der skal være i orden. Altså din mega og kører skal tænke en lille bit smule ens. Din kondi skal være i orden, det vil sige, at du skal også have en, der kan lave din konditest. Du skal have meget vilje til at gøre det, og du skal være selvfølgelig orienteret om, at dit program det er lavet rigtigt, og tro på det. Ikke bare at sige, okay, vi vil godt have noget viden fra nogle mennesker, men tro på det, du gør, indtil andet er bevist. Sådan har jeg i hvert fald levet mange af mine år. Det er at tro på tingene, og så kan vi ændre det til næste år. Nu er vi i gang med en sæson, og jeg tror på, at det, jeg gør, det er rigtigt. Hvad med din mekaniker Jakob? Bliver han arbejdsløs næste år? Det vil jeg meget gerne offentliggøre her. Nej, det gør han ikke. Jeg kan gøre i hvert fald til det. Ham vil jeg helst ikke slippe. Og jeg tror også, vi er meget enige. Vi har haft mange værkstedsmøder, både omkring vores stop på DM-plan. Men Jakob vil jeg i hvert fald gøre alt for, både som kammerat og selvfølgelig også som rigtig dygtig mega. At vi har det sjovt sammen til næste år også. Jeg siger i hvert fald tillykke med DM. Mange tak.